På Gomore kan du tilføje særlige features til din bil, der gør den mere attraktiv. Du kan blandt andet tilbyde at levere og afhente din bil. Du tilføjer muligheden for levering på din bilprofil, og her bestemmer du samtidig, i hvilken radius du vil levere bilen. Din bil vil herefter dukke op i søgeresultaterne hos lejer, der efterspørger levering og befinder sig inden for din leveringsradius. Levering gør din bil til et attraktivt valg for lejere og kan være med til at sikre flere bookinger og højere indtjening.